Hej, jeg her Lars, der bor med på varmekassen. Asfaltarbejde er måske ikke det mest oplagte job at beskæftige sig med, når man har en hørenedsættelse, fordi arbejdet foregår tæt på trafikken med stort materiel. Lars har 10 års erfaring i asfaltbranchen, og han ved, hvad succeskriteriet er for, at han og sin kollega kommer sikkert gennem en arbejdsdag. Lars kører et varmekassehold. Han arbejder til daglig sammen med en makker, hvor kommunikationen er væsentlig for at forstå hinanden og for sikkerheden på opgaven. Sammen har de deres eget sprog. Det er blandt andet kropssprog, fakter, tekstoplæsning af tale og mailkorrespondance. Lars er enormt stærk i mundaflæsning, og med den egenskab kommer han langt med at snakke med sin kollega. Selvom asfaltarbejdet fylder i det daglige, har man som formand også møder. I Munk Asfalt gør vi brug af en tegnsprogstolk, som oversætter for Lars til mødedeltagerne og omvendt. Lars viser med sin hørenedsættelse, at alt kan lade sig gøre, når man tror på sine egne evner.